Skinke. Ja. Og Ja, kom du ikke det ord, du sagde? Det var godt sagt, Peter. Ja, det var. Vi kører Nordjylland. Ja. Boeing. Idiot. Det er bare sandwich. Okay. Sandwich. Hold den lige bred. Hold den lige Så er den lige lidt bred. Kom nu lige lidt ekstra. Sandwich. Er det mig? Ja. Så siger jeg, Ost. hvad? Kom nu bare. Kafeterie. Jeg ser lige med, James. Ja. Pariser. Du hører lige to mere. Det påstår du, at drikker med fuck der, bro. Okay, så siger jeg... Nej, okay. Ah, det handler om Jeg siger frokost. Jeg siger varme. Nej, luk røv! Varme. Nå, ja, varme. Varme, ikke? Hvad? Varme. Ja, varme. Hvad siger vi? Har du sagt det? Jeg siger varme. Jeg sagde pariser. Ja. Jeg Så gør det vel lidt koldt. gode danske slips. Hvad? Jo, gode danske klips. Klips? Ja. Jeg tror ikke, man kan være imposter, når man tager det så dybt ud. Jo, den Jeg ved det! Jeg ved ikke, om det er ikke masse. Gordon Ramsay. Kan vi ikke lave sushi? Hvad? Angelina? Jo, bagefter kan vi godt. Okay, godt. Ja, så siger jeg ost. Øst. Ja, jeg siger ristet. Ja. Det er nu, vi stemmer. Hvad skal Altså, vi? Ud af han. Idiot sandwich. Ja, okay. Altså, Du kan tage også sandwiches sammen, det er fint. Ja, og han var nummer 2 til sit sandwich. Ja. Okay, så kan det. Ej, altså, Hvad sagde du, Elliot? jeg var jo den, der startede. Og Skinke. Ja. Og Ja, kom ja. du ikke. Bjørn, hvem stemmer du på? Nej, du startede ikke. Nej, du startede ikke. Nå ja, for helvede. Hvad sagde du? Nå, men jeg forstår ikke den der danske klips. Nej, Det er fordi, der er en dansker, der hedder... Som oplever nogle Jeg hører den godt, jo. Nå, ham den Ja. sorte. Ja. Jeg gætter der. Jeg tror også, det er Lasse. Jeg sagde varme. Ja, varme, den er også. Hvem er imposter? Nej, Det er mig. ja. Hvem starter, Bjørn? Nej, det er mig. Det er William, der finder ud af det. Det er Bjørn. Det er presset derovre. Der er ikke nogen, der kan lide det varmt. Okay. Nej. Okay, Den er okay. Frost. Jeg siger... Wow. Jeg Man siger kan jo ikke lægge den proteiner. her op. Hvad? Man kan jo ikke lægge den her op. Hvorfor ikke? Så. Det er langt derovre. Jeg siger... Bazaar. Ja. Hvor jeg fatter ikke skid derovre. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Sommer. Jeg ved det ikke. Sommer? Hvor Nå, vi kaster om ikke, og det er vi Lasse. Skal vi bare stemme? Ja, du Hvor bestemmer. mange er Er det ikke dig? Nej, det er mig. Jeg fatter ikke. Tag en yoghurt til frossen yoghurt. Jeg sagde, jeg fatter ikke mit ord. Er det Nora? Det er ikke mig, det er ikke mig. Så dig. Ja, det var. Jeg fatter ikke mit Der ord. var en ord, hvor frossen yoghurt. Han sagde yoghurt. Hvad laver du på? Jeg fatter ikke mit ord. Du må ikke sige yoghurt, når det er en del af ordet. Ja, bro. Du ser jo også Det kan man påstå. Men Hvordan var det nogen af jer, der forstod Bazaar? Jeg blev Hvad fanden Der bliver nummer din dør.